Velkommen til fjerde afdeling af julekalenderen på Spøttrup Ugeavis. I år skal vi holde jul på arkivet, hvor museumsleder Ib Svenningsen her i juletiden har noget utraditionel og til tider drillesyg hjælper, nemlig arkivnissen Arkibas. Han ved, hvor alting er og hvilke historier vi skal have fortalt. Og gevinster er der også på spil. Hver uge kan du vinde julegodter, hvis du kan svare på tre spørgsmål, du finder i ugens avis. Vi ønsker jer alle en arkivrigtig jul. Jamen, her var den jo. Her var Tim på nissen fra Timsgård. Og som man kan se, så er Timsgård Spøttrup. Der har vi billeder fra Spøttrup, så det er den historie. Og den historie, jeg vil fortælle, det er nissen på Spøttrup, som hedder Tim. Og det er ham, den her lovhandler. Senere hen, så kom her manden i tanke om, at de skulle faktisk også have tæske. Og de skulle have tæsket korn og hvede. Og han sagde, i morgen så skal der stå 25 læs hvede her klar, som vi skal have til mølleren. Tag du nu alle kalvene på gården og begynd at tæske, og hvis du er heldig her fra morgenen af, så kan vi måske nå det til aften. Gør du det? Så sagde Søren, det kan du ikke betale, så det kan jeg selv klare, sagde han. Jeg kan selv ordne alt det der hvede. Jeg skal bare bruge hele natten til det også. Skal du tæske om natten, sagde herremanden, det er da tåbeligt, du kan ikke se noget, der er ingen lys eller noget som helst, du kan ikke se. Men så, jeg ordner det om natten. Ja, så prøv du da, sagde han, herremanden, fordi han var efterhånden blevet lidt nysgerrig over, hvad det var for en karl, han har fået fat i. Så om natten, så begyndte det, og så fløjte Søren, og så kom Tim jo omgående. Og Tim, han havde en hel hær af de der underjordiske nissermasser op. Så de kom jo myldrene fra alle kroge. Og de begyndte at tærske. Og Tim, i stedet for at trylle sig lille, så tryllede han sig pludselig kæmpestor. Han blev mægtig stor, han blev så stor, at han nåede helt op til hanebjælken derinde på laden. Og så begyndte han jo at tæske. Og han tog pejlen, og det var sådan en, man slog med på kornet for at få kornet af. Så den tog han, og de tæske hele natten. Og om morgenen, så stod de 25 lister, og herremanden han sagde, det er en mærkelig kærl. En mærkelig kærl, jeg har fået fat i. En gang, så kom nissen Tim, han kom i tanke om, han ville lære Søren at handle. Han ville lære ham at handle med køer. Og så sagde han, jeg skal lære dig at handle med køer. Se, vi har en ko herovre i stallen, som har den kedelige egenskab, at hver gang den får en kalv, så lægger den sig på den. Og den her kalv, den dør jo, så er det. Og herremanden, han er godt træt af den ko, så den vil han egentlig af med. Og den er også så mager og så forsultet, at den kan næsten ikke gå. Så går du nu ned og køb den kalv, og så går vi til markedet, og så sælger vi kalvet. Så han sagde, sådan en ko, den er der overhovedet ingen, der vil have sådan en ko, der er så mager. Jo, gør du bare, som jeg siger, sagde Tim. Søren han gik over til herremanden og sagde, kan jeg købe den der ko, og det er den der er krumhornet, den har nemlig et horn, der vender den forkerte vej, kan jeg købe den? Den kan du godt købe, sagde han i hvert fald, for den er intet værd. Hvad vil du med den, sagde han? Jamen, jeg vil prøve, om jeg kan sælge den der ko. Så sagde han, jeg vil give 8 daler for den. Det mente herremanden nu, der var lige lidt nok, men så 10 der, sagde han. Okay, så fik han koen. Og så sagde han, men så vil jeg have den på markedet og sælge den. Og så sagde herremanden, du må være skrub om og tosse, at du kan sælge den der. Men kan du få mere end 10 daler for den der ko på markedet, så giver jeg 100 oveni. Fordi den kan du overhovedet ikke sælge sådan en ko. Det kan ikke lade sig gøre. Søren han gik afsted med koen, og Tim var jo med, og de gik afsted til markedet. Så kom de til en eng dernede, og der på den eng, der var der noget mægtig grønt græs. Meget bedre græs end alle de andre steder. Fordi på den æg, der har elverfolkene, der har de leget om natten, og så var det græsset blevet helt gråt. Her satte de koen til at gå og æde, og så lagde de sig selv til at sove i en høstak. Om morgenen, så var koen det lidt forslugt, og den havde lidt ondt, men nissen Tim, han tog og gned koen, og da han gned den, så begyndte den at blive federe og federe og federe. Og man kunne næsten se på den der ko, hver gang den blev strøget, så blev den federe og federe. Og til sidst, så var det den flotteste ko i landet.
de kom til markedet med den her ko, og de skulle jo til at have den her ko solgt. Og der var masser af købere, for de sagde, det er en prægtig ko, den flotteste ko, der findes. Der var også sådan en studehandler, der hed Christen Kræn. Og ham Christen Kræn, han sagde, jeg vil give 150 daler for den ko, sagde han. Så sagde Viske Tim, sælg den. Og han solgte den og fik 150 daler. Så lidt efter, så kom der en anden handelsmand og sagde, den her ko, du har, den snakker hele markedet om. Har du solgt den? Ja, den har jeg solgt, sagde han. Men jeg ville have givet 200 daler for den. Så tænkte nissen, det skal vi prøve. Og så sagde nissen til, han viskede til Søren, det kan være, vi kan få koen igen. Og så gik han jo hen til Christen Kræn, der har købt koen. Og så sagde han, jeg er ked af det, Christen Kræn, men jeg glemte at fortælle dig noget dengang, til jeg lige til vi solgte det. Det gik så hurtigt, du bød 150, og vi handlede. Men jeg glemte at fortælle dig, at den kan ikke altid æde. Jamen det er da skidt, sagde Christen Kræn, så vil jeg sandelig ikke have den ko. Jamen det er lige meget, sagde han, en handel er en handel, du har givet 150 for den, og det er din ko. Men det kan da være, at vi kan lave det lidt om. Hvis du nu giver mig 10 daler tilbage, så får du din 150 igen. Og Christen Kræn, han skyndte sig at give de her 10 daler tilbage, og så havde Søren jo koen igen. Så gik Søren hen til den anden handelsmand, og så solgte han koen og fik 200 daler for koen. Og så kom han hjem til Herman, og så sagde Herman, hvad fik du for koen? Ja, jeg fik jo 10 kroner for at tage den, eller 10 daler for at tage den igen. Og så fik jeg 200 daler for at sælge den. Så jeg har jo altså fået noget mere end de 10 daler, som jeg har fået igen. Jeg har fået 200. Og nu skylder du mig 100, så nu har jeg 300, sagde han. Og på den måde, så har han jo solgt koen og var ved at blive en meget, meget holden mand. Senere i bogen her, der står der en masse om de der nisser. Fordi nisser, de havde jo også den egenskab, at de stjal for hinanden. Hvis der ikke var mad nok på den gård, hvor de var, ja, så hentede de bare over ved nabogården. Men så var det jo galt, hvis der var en nisse på nabogården også. Og så kom de jo op og slås. Og på nabogården hernede til Timsgården, til Spøtrup, ja, der var der jo virkelig også en anden nisse, der hed Tam. Og her i bogen, der kan vi se, hvordan Tam og Tim kommer op og slås, så det brager, og de laver sig op til jul, og for at de kan løbe stærkere. Og til sidst så lykkes det jo for Tim og så Søren at få slået alle egerne af, det er nabohjul, og så kunne de jo ikke løbe, og på den måde så vandt de jo altså kampen om nabohjul. Se hernede i bogen om Spøtrup, der står der så også, at Søren til sidst, så blev han forelsket i kokkepigen. Og det var hende den kokkepige, der var så god til at lave mad, så hun kunne jo lave risengrød og alt muligt andet. Og nu var Søren efterhånden blevet en holden mand, og så gik han op til herremanden, og så sagde han, se, jeg vil gerne købe en festegård, kan jeg købe en af dine? Og herremanden var jo træt af, at han skulle af med Søren, så han sagde, det kan du godt, men du må love mig en ting, du må vise mig den nisse, som du tror på, der ordner det hele, inden du drager her forbi. Så gik Søren op til nissen derop, og så sagde han til Tim, i aften, så skal du tage huen af, og så når du kommer ind på dit kammer, så lader herremanden kigge ind igennem nøglehullet, og så kan han jo se dig derinde, sagde han. Okay, sagde nissen, det er nu ikke meget for, fordi jeg vil ikke vise mig, for der er nogen, der virkelig tror på mig, men når du siger det, så gør jeg det. Og herremanden, han gik op ad vindeltrappen, og han kom op til det lille kammer, og han kiggede ind, og der så han jo nissen sidde derinde, og nu begyndte han jo at tro på nissen. Og selvom Søren var rejst, og Søren var kommet over på gården, og Søren klarede sig godt på gården, for han var en dygtig landmand, og han kunne have en køer, og han kunne lave alt, så det gik vel fint for ham, så gik det stadigvæk fint på Timsgården, det gik fint på Spøtrup, fordi nissen var der jo stadigvæk. Og så blev herremanden jo glad for den nisse, og sagde, den her nisse, det er en prægtig fyr, dem vil jeg give et par bukser. Og så lod han skrædderen i Ringkøbing sy et par små læderbukser. Og de der små læderbukser, dem ville han jo så forære til nissen. Han lader dem op til nissen, da der var gået nogen tid, og bukserne var færdige.
Men så blev nissen æderstjentende rasende. For det er den så de der læderbukser, så tænkte jeg skal det væk faktisk en gang til, sagde han. Og så begyndte han at blive så hissig, at han tog bukserne, og dem kylede han hen imod nøglehullet. Og der han der stod herremanden jo og kiggede, for han ville jo se, hvordan han tog imod bukserne. Og der fortælles i bogen, at det der kast, som han var, det var så voldsomt, at herremanden han mistede det i en øje ved det. Og så gik nissen, ham der Tim, han gik sin vej. Her vil jeg ikke være et sekund længere, sagde han dernede fra på Timsgården. Nu går jeg over til Søren. Han gik over til Søren, og Søren, det var juleaften, og Søren han havde lige lagt sig i seng med konen, og han sagde, selvom vi har det fantastisk godt, og vi klarer os så fantastisk, og vi bliver så rige, så savner jeg nu lige godt min sovekammerat der, ham dernede til. Og pludselig, så begyndte de at pusle lidt derhenne ved slagbænken. Og konen, hun sagde, det er katten, sagde hun. Og man så der sagde, jeg kender min nisser på traven, og sagde, jeg kan høre, det er Tim, der kommer. Det er ham, der pusler. Og ganske rigtigt, fordi Tim, han var jo svedig efter at have gået sådan en tur, så han havde taget hatten af, og han stod og tørrede sig i panden. Og da de lige tændte et tællelys, så kunne de se, at Tim, han stod der. Og Tim, han sagde, her vil jeg blive, her vil jeg bo. Og Søren, han blev rigtig rig, og han klarede sig rigtig, rigtig godt. Men på Timsgården, der begyndte det at gå til baglens. For der var nissen jo ikke. Køerne, de begyndte at mange mad. Man havde ikke foder nok til hestene. Og hønsene, de lagde ikke rigtig nogen æg. Og grisene, de trives ikke. Og til sidst, så begyndte gården også at forfalde. Og den forfaldt mere og mere. Og ifølge Ibs Bang Olsen i den her bog, ja, så blev Smøtrup røget ned, og den var forsvandt. Men se, hvis vi nu hører den rigtige historie om Smøtrup, så skete der jo lige godt det i 1937, der brændte Smøtrup jo. Og avlsbygningerne, de blev røget ned. Gården, den var i en dårlig forfatning, og hovedbygningerne, de var ringe. Men heldigvis, så kom staten jo og overtog Smøtrup. Og de brugte 4 år til at bygge den op fra 37 til 41. Og i de 4 år, så blev Smøtrup jo renoveret, og der blev kostet millionbeløb på den. Og hvis I nu tænker nu, så kan det jo være, at Tim, han bor stadigvæk på Smøtrup. Fordi Søren og hans familie er jo døde for længe, længe siden. Og så nisser, de bliver mange 100 år. Så det kan jo være, at han er flyttet ned på Smøtrup igen. Og hvis I nu kommer ned til Smøtrup, så kan det jo være, hvis I kigger efter og tror nok på næsten, så kan det jo være, at I kan få øje på Tim op i det runde tårn dernede i Smøtrup. Se, det var jo den næste historie.